sig i fjerne. Ja, jeg kunne mærke det allerede, da man kom ind her. Ja, men det er en rigtig varme i det hele. Ja, jeg skal lige... Luna! Det er ikke der, man skal mundbind. Og hvis mormor ser sutten, hvad gør hun så? Jo. Pyh. Væk med den sutten.